guldklænderrul den 24. december. Sidste rul. Pragtfuldt vejr, havblik. Totalt vindstille. Blå himmel. Jeg vil lige bare lave nogle par stille rul. Standardrul. Og vi har fået pyntet op her på bagagen, og huen har jeg på endnu. Så det er også standardrul. Stille og rullet. Tak for nu. God jul.